op med The Voice. Med Lars Sandstrøm, Ditte Harpe og Mads Brynum. Dagens gæst i Vågn Op er Katrine Poulsen. Måske bedre kendt som Katrine fra Singeliv. Hun sidder lige her i sofaen. Hej Katrine. Hej. Ser meget frisk og vågen ud, synes jeg. Jamen, det er det altid. Godt at høre. Du har jo været på en del dates, ved jeg, i løbet af de her sorger, du har været med i Singeliv. Hvis du nu skal sammenfatte det, hvad er så dit allerbedste date-råd til nogle af dem ude i landet, der måske skal på date her i weekenden? Jamen altså, under selve daten, så er det at holde en god øjenkontakt og få mig til at grine, være sig selv. Og så hvis man gerne vil have en chance for en date nummer to, så hælder det alkohol på mig. Det virker hver gang. Jeg kom lige til at kigge i kameraet, i stedet for at holde øjenkontakt, og det var en dum rookie mistake. I aften 21.30, der er der Single Liv på Kanal 4, og en af dem, som du garanteret kender, det er Katrine. Godmorgen, Katrine, og velkommen tilbage. Godmorgen, tak. Du har jo været på en del dates efterhånden. Ja. Hvad er den dårligste date, du har været på? På den dårligste date, altså nu spurgte du om den bedste, så er det ikke så svært at svare på, fordi dem er der jo ikke så mange af, men den dårligste. Ja, det er så til jer, men der I må lige op her lidt. Jeg tror, der sidder føler sig lidt slået i ansigtet lige nu, sådan lige klask. Med god grund. Ja. Nej, den dårligste, men jeg har en dårlig, og så har jeg en, hvor det var rigtig pinligt og kikset for mig selv. Det var en weekend date, jeg var blevet inviteret på, for at vide, at jeg skal pakke en taske med pas, med en aftenkjole og badetøj og så lidt afslappningstøj. Det lyder umiddelbart som en god start. Var det jeres første date? Nå, undskyld. Nej, vi havde datet lidt. Okay, fordi det var meget ambitiøst at starte med en weekenddate. Du er i hvert fald sikker på, at jeg bliver overnatter. Men det, du siger der, så tænker jeg også ned Paris. Det gør jeg også. Ja. Storbyferie. Ja. Luksus. Vi kører så derudad. 20 minutter efter, så ender vi i hans fars sommerhus klokken 11:30 om aftenen. Uden noget som helst. Koldt og tomt. Jeg går selvfølgelig direkte hen og åbner køleskabet. Hvor champagne, ikke? Men nu vi bare er her. Der var ikke noget. Hvad skulle du med passet? Ja, hvad? Ja, det var jo så det. Så spørger jeg jo sådan lidt ind til, hvad blev der af Paris? Jamen, det var sådan, for jeg ikke gættede, hvad vi skulle. Den pinlige date? Ja, det var... jeg boede engang på et kollegie, hvor der var en sød fyr, der boede på gangen op over mig. Og vi havde så aftalt, at jeg lige skulle komme op på en lille date på hans værelse. Hvad gør jeg? Jeg hopper da et lille sygeplejerske latex-dragt og lever op. Som man nu gør. Som man jo nu gør. Selvfølgelig. Det gør jeg tit, når jeg skal på det. Du har sikkert mange latex-dragter. Mange. Jeg vil gerne lige låne et par stykker. Det finder vi ud af. Eller, ja. Nå, jeg kommer så op og banker på en dør, kommer ind. Han kigger på mig og siger, ja, det er jeg så ikke lige til. Ej. Og så står man der rød i hovedet og i hvid latex. Ej. Nå, men hvad er du så til? Så lyner han ned, tager han af mig. Det er mere til. Godt reddet, tænker jeg lidt. Så efter vi har lavet lidt action i hans hvide sengetøj, beder han mig så, ja, nu kan du så godt tage din støvler af i mit hvide sengetøj, så du ikke griser. Det er lidt okay, jeg tager min stiletter og min latexdrag, så går jeg bare igen. Undskyld, jeg kom, agtigt, ikke? Ja, jeg kom så ikke. Øj, Lars ligger op til smash, og du... Godt, okay. Katrine. Den her 3-måneders regel, Katrine, hvordan er det, den fungerer? Fordi du har jo et specielt system. Jamen, det er jo meget, meget underligt. Altså, det er jo ikke fordi, at jeg går direkte efter de 3 måneder. Det sker faktisk helt automatisk. Men jeg kan date en fyr op til de 3 måneder. Og så lige omkring de 3 måneder finder jeg ud af, om han kunne blive til noget eller ej. Og hvis jeg har på fornemmelsen, det er sgu ikke ham, så får han ikke lov til at være i mit liv mere end de 3 måneder. Så spilder jeg tiden. Kigge i en kalender for at mærke, at nu nærmer jeg de her 3 måneder, eller er det noget, du ligesom kan mærke? Nej, det er sådan noget, det er rent, ja, det kommer bare. Og så lige når jeg kan mærke, at det er sgu nok ikke ham, så er der faktisk gået de 3 måneder. Hvor mange har passeret 3 måneders grænsen? 2. Ja. Og hvor mange nåede ikke til det mål? 2.000.